Sygdom. Genbrugt kondom skal pustes op af Julie. Du skal blive ved. Jeg skal... Jeg kan ikke. Hvor du kan. Ej, der er bare sådan nogle striber. Det er fordi, det er med billeder. Jeg skal springe, så får den over i hovedet på mig. Det gør den ikke. Det kan jeg godt sige, at jeg bliver mega højt. Jeg har gjort det her 1 million gange. Det er nok mit 17. kondomstiltak. Okay, så kan vi lige se den fra siden af. Oh my god. Ja, den skal Han har bare plads et kæmpe penis.